Det er i situationer som den her. Jeg vil ønske, jeg havde kortere hoved. Hey, se. Der er Maja. Hvad så, tegnerbøsse? Ja, så får fingeren ud af næsen, grønskolding. Og hold så øjnene på bolden. Bare rolig, træner. Jeg har altid øjnene på bolden. Strike it! Jeg var ikke klar. Strike two! Hvad? Bolden blev kastet for lavt! Hey, jeg er snart i næsen, ikke i øjnene. Du svingede altså battet. Hun har godt nok stadig meget kampgejst. Tag den, bøssefar! Hvor kraftfuld. Pas slip på derude. Du får ikke fat i bolden hurtigt, at jeg står viftig med armene. Hvor er hun bare hurtig. Kom så, lille John, du kan godt. Den knæk kan hylde med dømmekaste langt. Og kom så, Alana. Ram hende så. Hun lavede en fin lille salto over dig. Inde! Den salto. Selvom jeg ikke vil indrømme det, ser det ud til, at Maja er den eneste ved bækken, der potentielt kan være den røde poncho. Det giver ingen mening. Vi var lige blevet gode venner, men hvorfor skulle hun ødelægge vores venskab på den måde igen? Det er jeg ked af, Omar. Hør her, og jeg tror, det her vil hjælpe. Af og til er det, vi tror, ikke det, vi ved. Og det, vi har vidst, kan ikke være det, vi har set. Fordi, altså, med mindre vi så en, ja, det forsvandt. Og det er trist, for det kunne virkelig have hjulpet jer totalt meget lige nu. Ved I hvad? Jeg skal nok løse mysteriet. Jeg beviser, at hun ikke er den røde poncho, og jeg skriver til hende med det samme. Hej Maja, skal vi mødes og tale sammen snart? Prik, hun svarer. Hey, jeg er glad for, at du skriver. Der er noget, jeg gerne vil fortælle dig. Hun vil sikkert fortælle mig, at hun ikke er den røde poncho. Så siger vi det. Er det en terning? Omar, du kender alt. Hvordan kunne du gøre det mod mig igen? Hvad? Jeg ved, at du er den røde poncho. Jeg aner ikke, hvad du taler om. Nå, gør du ikke? Så det var ikke dig, der gav os klø i astronomihulen og stjal den terning fra os? Hvad? Tror du, at jeg stjal den her dumme? Au! Hvad er det? Er det ikke en af dine små dimser? Vent lidt. Hey! Omar, er helt ærligt? Omar, hvad sker der? Hey! Hvad? Jeg har den! Fedt! Sådan! Hjælp mig! Vent, lige der. Åh ja, åh, det er rart. Og lige lidt til venstre. Terning. Du kan ramme, men du kan ikke flygte! Så ser vi det. Tak, JP. Er du okay, Kelsey? Ja da. Og jeg har terningen.